Vil du gerne være kunde inde i Jyske Bank, hvor med garanti af flere af deres medarbejdere har lavet bedrageri, så synes jeg, at I skal besøge Hillerød-afdelingen. Derinde sidder Nikolaj Hansen og Kasper Dam Olsen, der har stået bag, at Jyske Bank har bedraget mig. De fik hjælp af Jeanette Kofod Hansen inden for Jyske Bank på Vestervorgade. Jeg har sagt til Jyske Bank, at I skal bare ringe til mig, hvis der er noget, I vil tale om. Hvis I ikke mener, det er rigtigt, så synes jeg, I skal ringe til politiet. Så kan I føre en sag mod mig for som en jord- eller bagvaskelse. Men I kommer bare, for jeg vil gerne slippe for det her. Kan I have en god påske? Hej med jer.